Hej, i denne video viser jeg, hvordan man kan lave eksponentiel regression i GeoGebra. Så i den her opgave her, er der noget med antallet år og antal indbyggere. Så y får vi at vide af antallet indbyggere, målt i tusinder, og x det er antal år efter 2000. Så år 2000 svarer altså til år 0, og 2001 svarer til år 1, 2002 svarer til år 2. Så vi laver en ny tabel, hvor x i stedet for 2000, 2001, 2002 og så videre er 0, 1, 2, 3, 4, 5, og y er antallet af indbyggere målt i 1000, så det er 8,5, 8,8, 9,1 og så videre. Så det giver os faktisk nogle punkter, hvor når x er 0, så er y 8,5, og når x er 1, så er y 8,8. De her punkter vil vi gerne have indtegnet i et koordinatsystem, og så vil vi prøve at finde den bedste eksponentielle sammenhæng, der passer med punkterne. Det vil vi gerne gøre i GeoGebra, så jeg går herover og åbner GeoGebra. Første vi så i GeoGebra skal gøre, det er at vi skal gå herop på vis, og så vælge regneark. Og jeg har allerede skrevet punkterne ind her, så når x er 0, så er y 8,5 og så videre nedad. Vi kan nu markere punkterne her. Så skal vi højre klik, og så skal vi gå ned på lav, og så skal vi vælge liste af punkter. Sådan der. Så har vi listen af punkterne her, og den har også lavet noget, den kalder en liste 1 med alle vores punkter. Umiddelbart kan vi jo ikke se punkterne, og det er fordi, at de ligger uden for området, så vi kan for eksempel hive lidt her i vores y-akse her. Ved at holde shift inde, og så kommer vi herop, hvor vi så kan se punkterne. Nu skal vi have fundet den linje, der passer bedst. Så lad os prøve at gå herned, og nu skal vi den eksponentielle sammenhæng, der passer bedst med punkterne, det finder vi ved at skrive fit. Så kommer der en masse valgmuligheder, og vi skal ned på den, der hedder fit vækst. Den ligger helt nede i bunden. Trykker enter, og så liste med punkter. Vores liste med punkter, den hedder liste 1. Så liste med punkter, går vi herned, og så i stedet for liste med punkter, så skriver vi liste 1. Så trykker vi enter, og så tegner den en eksponentiel sammenhæng for os her. Og vi kan se forskriften for sammenhængen, den er 8,48 gange 1,04 i x'te. Så b er altså 8,48, og fremskrivningsfaktoren a er lige med 1,04. Ja, hvis vi nu vil se, hvor godt punkterne passer på hvor godt den her funktion passer med punkterne, så kan vi få vist r i anden værdien, og jo tættere r i anden værdien er på 1, desto bedre passer den eksponentielle sammenhæng med punkterne. Og det kan vi finde ved at skrive r kvadreret, sådan der, og så skal vi liste med punkter. Jamen den hed jo liste 1, så den vi havde heroppe, og så skal vi skrive funktionen. Jamen, den hedder jo f funktionen heroppe. Normalt vil der stå y her i den måde vi har skrevet det på, men kalder vi det for f. Så trykker vi enter, og så får vi at vide, at det er en perfekt sammenhæng. Den er vildt tæt på 1. Den er faktisk lige med 1. Så bliver det ikke bedre. Så sådan kan man lave eksponentiel regression i GeoGebra.